Velkommen her til Chateau de Cayx, eller bienvenue af Chateau Cayx, eller rettere sagt til vinbutikken, som ligger her ved siden af Prinsgemalen og Dronningens Slot i Frankrig. Det er her, Prinsgemalen sælger sine vine, og det er her, der er, som I kan se, rigtig mange turister, der kommer forbi, både for at smage, men også for at købe de dejlige vine med hjem. Vi tager jer på en lille tur. Her i Prinsens vinudsalg, så er det ikke kun vinene, der er blevet forfinet år for år, og etiketterne, der er nye. Sidste år, der gennemførte lokalet her en stor renovering, så det nu er moderne og fuldstændig up-to-date, og kan byde alle de mange turister og gæster velkommen, som kommer for at købe og smage vinen her på Chateau de Cayx. Her i Cahors er det mest rødvin, man producerer, men Prinsgemalen valgte for nogle år siden at også forsøge sig med en hvidvin, La Cigarelle, som man kalder den, og den har nu udviklet, således at der er kommet en anden hvidvin, som hedder Altesse, og den er blevet så god, at den i år kommet i den meget, meget fine franske vinguide, Achète de Vin 2012, hvor den har fået guldmedalje. Det er ikke tilfældigt, at dronningen og prinsen har valgt lige præcis det her område og have deres feriebolig og sommerbolig. Det er nemlig sådan, at prinsgemalen stammer her fra området, og det er her, det meste af hans familie bor. Det kan man blandt andet læse om i nogle af de her mange bøger, som prinsgemalen har skrevet, både digtsamlinger og personlige bøger, portrætter af prinsgemalen. Og der er et stort udvalg her i forretningen, som man også kan købe både på dansk og på fransk. Det er ikke kun nogle af de specielle vine og dejlige vine, som bliver solgt her på stedet. Der bliver også solgt souvenir, og der er forskellige ting at vælge imellem. Der er en hat, som jeg står med her. Der er en dejlig trøje, pullover. Der er slips her til herrerne. Der er måske både til damer og herrer et forklæde til køkkenet. Der er bluser, der er servietter, der er vinoplukkere, og der er de her meget, meget smukke glas, hvor der står Chateau de Cayx på, hvor man kan holde godt fast, når man har fået for meget vin. Så er der termokopper, og alt sammen er med logoer, så man kan se, at det er her fra Chateau Cayx. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.